Hej, velkommen. Det er mandag, vi har det godt, vi er friske, vi er på. Det er mandag, det er frisk mandag. Vi sidder og brainstormer på overarbejde, det skal nok blive fedt. Vi brainstormer, det er så fedt, mand. Vi er på, kører. You fail, Julius. Det er sådan helt Illuminati, helt mange point. Det skal blive sådan Illuminati over hans hoved. På alle billederne er på ham. Hej, velkommen igen. Klokken den er 10:19, og vi står herude og brainstormer lidt her igen og prøver at finde nogle fede idéer. Det her herude, det er vores område, og ja, det skal nok blive fedt. Ja, vi skal nok finde nogle fede idéer, og som I kan se her rundt om, så står folk i forskellige grupper og prøver at diskutere om nogle forskellige idéer, som der simpelthen er her. Og vi skal have en masse eventyr og sådan noget, så ja, det skal nok blive godt. Ja, jeg sidder her og maler et græskar. Det skal nok blive et dejligt græskar. Ja, hej, velkommen endnu en gang. Vi står herovre og laver velkomstskiltet, hvor vi er rigtig kreative med masser af farver og fingeraftryk og det hele, så det skal sgu nok blive fedt. Jeg er ikke engang med i gruppen. Hvor må jeg herovre. Se på manden, der tørrer. Kaja, jeg kan også gøre det. Okay, Big Far. Der har påstået, at Adi var dårlig, hva'? Meget lidt ligesom Shredder, han er bare sådan helt... Ja, vi står hernede i billedkunst, hvor vi er i gang med at male skiltet her pink, meget skrigpink. Det er fedt nok, fordi det smager øjnene, og det er dejligt. Det er fed farve, ikke? Det er folk glade og sådan noget. Det er ligesom det, der er temaet. Det er det, vi gør, ikke? Så de står her rigtig koncentreret, og ja, det skal sgu nok blive fedt, mand. Det står jo ikke... Ja! Det holder! Ej, det er altså ikke sjovt. Ja, det er ikke fra den side. Jeg er nødt til at køre ud. Hvad er det her? Farmer boy.